Dig og mig, en hømne til kvindens pris af P. Sørensen Fuholm. Dit blik er dyft og sort som muld og stråler ild og varme. Hver gang jeg ser dig, er du fuld af bjank og spøg og charme. En røme hviler som et slør på dine smukke kinder. Du er så skær, så sart, så skør som ingen andre kvinder. Din barm er rund, din hånd er rød, dit væsen er af fabel, og du er trivelig og blød, i alt højst komfortabel. I aftes til din dør jeg gik, du havde den lat smække. Bedrøvet jeg og hvide fik, du ude var og trække. Frisk luft, men en buket jeg lå ved døren, en på kassen, med breve og aviser på, hos brændehandler massen. Så gik jeg ene om og fros, og digtet til din ære. En hømne fuld af lov og ros. Der kom du med en herre. Mit hjerte slog i voldsom takt. Min hals fik tørre pletter. Indtil du gudskelov fik sagt, at det var kunst din fætter. Jeg åndet er der let og trygt. Å tilgiv, at jeg tvilte. Mit sind blev bøjeligt og mygt, og lykken er der smilte. Min muse lyder glasigt kald at give dig navne smukke en ædel vase af krystal en alabast en krukke